Og Christian Svensson og Bo Spillerberg tager lige... ja, det er lige før, de bytter mundvand. Ja, de var tæt på hinanden. Men altså, nogle gange beskylder man Bo Spillerberg for at filme. Det var ikke tilfældet her. Og Simon Jensen. Så lidt en tilfældighed, at der bør komme en udvisning. Altså, Henrik Toft, den er til udvisning. Det må jeg sige. Gul kort, det er billigt sluppet. Kommer her. Det skub der. Janik Krehn, og der er strafkast. Der burde altså også, lad os lige prøve at se, hvad der sker ind omkring Bo Spillerberg. Ja, der bliver gået hårdt til Bo Spillerberg. Og til Lukas Karlsson. Det der, ja, der er, Christian Svensson, det er jo to minutter. To minutter. Kommer ind her. Ja, han støder altså virkelig. Vi er tæt på et rødt kort. Christian Svensson er virkelig op i det røde felt her. Straffekast til Jan Lennartsson. Når Bors, hvad her det, Bors Lukkel stod stille. Men bedste overbevisning er der ikke straffekast. Det er helt, helt, helt vildt nu. Det er et OB-forsvar, der hjerner rundt. Fuldstændig. En aggressivitet, som virkelig lever op til, hvad Peter Bredstorff gerne vil have. Ej, men der er jo kæmpe udvisning. Det er jo kæmpe udvisning. Der har været to store situationer, hvor Kolding vil kigge på den her kamp, vi kunne sige. Der får vi ikke efter fortjeneste. Og den må komme nu. Der må komme udvisning her. Og den kommer der til Daniel Svensson. Det er et overgivet OB-mandskab i øjeblikket. Og jeg skal lige sige, den der benspænd før, det er et rødt kort. Det, altså, det må man ikke. Alt for overgivet af Daniel Svensson. Kommer lige her igen. Det der, det gør han med fuld overlæg. Fuldt overlæg. Fuldt overlæg. Stolpe ud. Christian Svensson igen involveret. Angriber Bo Spillerberg bagfra. Jeg kan ikke se, om han springer ind i ham. Ja, han har ingen chance for at få bolden. Der er hænder i ryggen på Bo Spillerberg. Set i slow motion. Klar udvisning. Den mulighed har dommerne ikke. Kolding bagefter på nogle afgørende kendelser i den her afgørende fase.